Hej og velkommen til min telemedicin. I den her introduktionsvideo vil vi gennemgå de forskellige funktioner og hvordan de virker. Når du kommer ind på siden, vil det første du ser være det her billede. Her kan du logge ind på systemet med dit CPR-nummer og din adgangskode. Du vil også heroppe i topbaren kunne få hjælp, blandt andet til hvis du har glemt login eller har generelt brug for hjælp til systemet. Når du så logger ind med din CPR og din adgangskode, vil du komme ind til din personlige side. Herinde har du adgang til nogle forskellige funktioner. Du kan her uploade de målinger, f.eks. en EKG-måling, du har foretaget. Og her har systemet brug for 3 forskellige filer. Når du trykker på vælg arkiv, vil du kunne komme ind og se de forskellige optagelser, du har til rådighed til at lægge op. Og her er det vigtigt, at du vælger den samme, så her vælger vi nummer 1. Og her skal vi også igen ind og vælge nummer 1. Og her på den sidste skal vi også vælge optagelse nummer 1. Når det er, at du har uploadet de her 3 forskellige filer her, så skal du trykke på knappen Upload filer. Nu vil dine filer være sendt hen til lægen, som kan gennemgå dine målinger. Når det er, at du har trykket på Upload fil, vil det også være muligt for dig at se dine målinger. Og her vil du kunne se dit EKG. Du vil også have mulighed for at se den her video igen, hvis du trykker på Se Tutorial. Derudover vil det også være muligt for dig at skrive en besked til lægen, hvis det er, at du har nogle spørgsmål eller har noget at tilføje. Og så trykker du bare på Send besked. Og nu vil din besked være sendt hen til lægen. Når lægen så har svaret dig, eller hvis lægen selv har skrevet en besked til dig, kan du se det heroppe i din indbakke. Her har du også mulighed for at se nogle spørgsmål, andre brugere har stillet, som de har haft glæde af. Og du vil også kunne få hjælp her på knappen Hjælp. Og det vil også være muligt at læse mere om sygdommen Wolff-Parkinson-White syndrom herinde på sundhed.dk via patienthåndbogen. Når du er færdig inde på systemet, så skal du logge ud. Og når du er logget ud, vil du komme tilbage til login-siden. Vi håber, du bliver glad for at bruge systemet.